talte det der med om, altså hvordan love og regler i religionen og i staten. Ja. Sådan set er skadelige for mennesker, ikke? Fordi det ikke passer til de enkelte situationer. Altså en lov er jo lavet som en regel, men alle situationer er forskellige, så selvom i princippet kan loven være rigtig nok, ikke? Det kan være, altså, den kan være et godt fundament at vurdere en situation ud fra. Men det er jo ikke en fuld regel, som der går ind over alle situationer, fordi alle situationer har jo forskellige elementer i sig, så man bliver nødt til at tage højde for, når man vurderer det ud på den der grundfilosofi, grundregel, grundsubstans. Jeg synes, det er meget spændende snak, fordi selve retsvæsenet og, hvad kan man sige, loven, som straffer forbrydere, som handler forkert, den kan ligesom alle forstå og tiltræde. Og sige, jamen det må et samfund have på en eller anden måde. Der er selvfølgelig nogen, der er anarkister, og som ikke synes det. Men altså, jeg tror, de fleste synes, at det er rimeligt med en eller anden en lille stat, som ligesom vi selv har indsat og bedt om at løse en opgave, ikke? Og fange nogle forbrydere og så videre, ikke? Men og det er jo lidt det samme med religionen, når man så må sige. Der er ligesom et grundlag, altså der findes en Gud, og Jesus er en søn, og ligesom grundelementerne i kristendommen. Og dertil, hvor det bliver meget lovisk adfærdsregulerende, der sker der noget. Altså der sker der det overgreb over mennesker. Altså hvis du læser Bibelen på en lovisk bogstavmåde, så er det, at du for det første selv bliver dømt af det, og bliver stækket, men du dømmer også andre i dit hjerte. Og jeg har jo været inden for religionens verden i rigtig mange år. Jeg kan se en udvikling med mig selv også. Hvordan at jo mere jeg ligesom forstår det her, altså at hvad er Gud, hvad er hans karakter, jo mere bliver jeg egentlig forløst til at elske Gud. Også fordi jeg ikke dømmer mig selv så hårdt, og dermed heller ikke dømmer andre så hårdt. Det vil jeg tro, det er en følge af, hvis du er hård med dig selv, så er du også hård for andre. Sådan er det jo. Nu har vi det aktuelle med skilsmisse, som vi har været igennem, og som jeg har været igennem, ikke? Altså til alles beskuelse, kan man sige, ikke? Hvor man ligesom siger, jamen Ruth er jo imod skilsmisse, og nu gør hun det selv, så er hun en hykler. Og man kan sige, jamen skulle Gud, eller man kan vente om at sige, skulle loven sige, du må gerne stjæle? Altså, skulle politiet sige, du må gerne slå andre mennesker ned? Nej, selvfølgelig ikke. Skulle Gud sige, at du må gerne, det er fint at blive skilt? Det vil han jo ikke sige, fordi der er så meget dårligt, der er forbundet med at slå mennesker ned og så videre. Men det kan være, der er nogle omstændigheder. Det kan være, det var selvforsvar. Ikke også? Og der kan man sige omkring ægteskab og skilsmisse, det er da klart, at i selve det skilsmisse, der ligger jo en masse ting. Der kan ligge utroskab, der kan ligge ansvarsforflygtigelse, der kan ligge mangel på kærlighed, der kan ligge hårdhed, der kan ligge, man løber fra et ansvar, eller man bare lever i sine følelser og tror, at man ligesom skal være fuldstændig forelsket altid. Eller, altså du ved, det er jo klart, at der er masser Gud vil sige og advare mennesker imod der. Men du skal ikke bare løbe for det første og det bedste, eller løbe fra en ansvarlig situation, hvor har sat børn i verden og så videre. I gamle dage blev en mand dømt, hvis han var trolovet, hvis han løb fra sit ord om at gifte sig. Fordi det havde med forsørgelse at gøre. At den kvinde, hun havde så ikke nogen til at forsørge sig. Så han kunne ikke love et ægteskab, og så bare stikke af. Og bare for nogle årtier siden, var det jo også sådan, at du gjorde en kvinde gravid-agtig. Jamen, som mand, selvfølgelig var der to om det, men selvom der var to om det, så hed det sig alligevel, har du gjort en kvinde gravid, så kan du ikke bare stikke af fra det. Så har du et ansvar som mand, ikke?
Jeg tænker også på, at det er jo også utroligt farligt at have regler i virkeligheden. Lad os nu bare sige sådan en regel, som den, du lige nævner, det er med, hvis du har gjort en kvinde gravid. Ja. Det giver jo et incitament i nogle kvinder til at skynde sig at blive gravid. Ja, præcis. Altså i virkeligheden. Det kan misbruges. Det kan jo misbruges. Alle regler kan jo misbruges. Jamen. Det ved man fra virksomhedsverdenen. Hvis du laver en bonusordning til sælgere, så er det klart, så sælger de på den måde, hvor deres bonus bliver rejst. Ja, præcis. Altså hvor jeg må sælge på den måde, som egentlig er bedst. Altså, til de kunder, der har brug for det. Og, altså, men det er jo det samme i en situation med de der kvinder. Altså hvis man ligesom ved, at man ved, at hvis bare jeg bliver gravid, så får jeg en mand. Så er der jo indbygget et incitament til at sige, ham der den mand, ham vil jeg gerne have. Lad mig lige få lukket ham i fælden. Lad mig kaste mig ind over ham, og hvis jeg så bliver gravid, så ved jeg, at jeg har ham. Så der er jo altid mulighed for misbrug. Altså hver regel med lov kan altid misbruges. Det er sandt. Og der er det jo ligesom, at Guds lov på en måde er skrevet på vores hjerter. Ja, og det tænker jeg både i det lovlige, altså almindelige mennesker, som ikke engang er troende eller religiøse eller noget som helst, de ved da godt, hvad der er ret og hvad der ikke er ret. Hvis de ellers har fået en ganske normal opdragelse. Det her, det gør man, og det her gør man ikke. Man slår ikke en kvinde, man snyder ikke og bedrager ikke, og man lyver ikke. Og, altså faktisk i bund og grund de 10 bud, altså, som er egentlig sund fornuft, der er bygget for, at mennesket egentlig skal have det godt. Du må ikke begære andres ejendom, du må ikke begære din næstes kone eller mand. Altså, det er jo nogle ting, som er for, at vi skal blive lykkelige og have et godt liv, ikke? Så, men altså, det overgreb af love, som vi talte om tidligere også, det er jo, at du sad og fortalte på en tidligere video, så du har fortalt om det her med, at det var ham revisoren, som ringede ind for at prøve at få verificeret, hvad er loven omkring det her. Men han kunne ikke få det at vide, fordi der var forskel på EU-loven, og der var forskel til modsætning til de danske love. Så han skulle selv læse på hjemmesiden. Med andre ord, han skulle selv tage ansvaret for, om han blev tiltalt senere. Og det er jo, det bliver så kompliceret i en lovverden og en regelverden. Der bliver alting så kompliceret og så konfliktfyldt. Altså, det er jo det samme, hvis du lever i en familie, og børnene får en masse forbud. Du må ikke gå i køleskabet, og du skal gøre det, og du må kun drikke 2 glas vand, og du må ikke dit og dat. Så kommer der konflikter hele tiden, men der hvor det egentlig bare, det bliver på en måde sådan leget lidt ind. Altså man giver dem de normer, man giver dem, du skal ikke være grådig, du skal ikke bare være totalt egenrådig. Altså de ved nogenlunde godt, hvad mor og far vil have, ikke? Og så kan mor og far også gå ind og sige, selvom de ikke har sat en regel, så kan de godt sige, at du ved da godt, at du ikke skal gå ud og æde 5 Nutella-madder lige inden du går i seng, når du nu ikke vil spise din aftensmad. Det har vi da sagt så tit. Ja. Men du ved, i stedet for at, altså, det fungerer jo ikke i relationer, i menneskelige relationer, at man skal forholde sig til en lov. Der er ikke nogen regel om, at du ikke må spise Nutella-madder. Nå, så spiser jeg bare honningmadder, fordi det var ikke reglen. Og det er sådan, religion er. Jamen, så kan det være, at folk de lader være at blive skilt, men så gør de noget andet. Men du kan aldrig leve op til en lov, en Gud heller. Fordi det bliver altid forkert. Du kommer altid til at overtræde det, fordi det er ikke loven. Altså lovens ånd er kærlighed til Gud. Og relation med Gud og kærlighed til dine medmennesker. Ikke også? Og hvis du for eksempel skal skilles, og det er ligesom, der er nogle omstændigheder, der gør, at du skal det, så er der også nogle, hvad skal man sige, nogle uskrevne regler, som vil sige, gør det på så god en måde som muligt. Vær fair. Giv, hvad der er brug for. Del tingene ordentligt. Snak ordentligt sammen. Tal ordentligt om børnene og alle sådan nogle ting. Men det står ligesom ikke i nogen love og regler, vel? Jeg tænker, altså, de der regler, hvad det er religion eller staten, det er ligesom om, det tager retskaffenheden ud af mennesker. Det er ikke engang løgn, altså. Fordi hvis du lever i et samfund, som forestiller et samfund, hvor der ikke var noget religion eller nogen regler,
så bliver man nærmest nødt til at være retskaffen for at have en relation til andre mennesker. Hvis du skal have en arbejdsplads, eller du skal have nogle venner, eller så var der en eller anden minimum af kodex. Sådan er det jo også i dag i den frie verden. Altså, at hvis du ikke opfatter ordentligt over for dine venner, jamen, så forsvinder de fra dig. Altså, der er nogle krav. Men den retskaffenhed tager loven og religionen ud af folk. Fordi det er ligesom om, altså, jeg kan tænke på det der med ulandsbistand, ikke? Og hvis man rejser rundt omkring i verden, så er folk faktisk meget generøse på det private plan. Fordi de gerne vil hjælpe andre mennesker. Men i Danmark, der har man nærmest en holdning, at fordi jeg betaler min skat, så behøver jeg ikke at hjælpe nogen. Nej, det er nok. Så er man jo egentlig blevet mindre retskaffen. Ja, fuldstændig. Man bliver mindre kærlig. Fuldstændig. Altså i stedet for at man selv tænker, nej, jeg har det så godt her i Danmark, jeg har faktisk en god løn, og jeg lever godt her i Danmark. Jeg har faktisk lyst til at give 10% af min indkomst til nogen, der har brug for det, enten i Danmark eller i udlandet. Det vil man måske gøre. Så vil man jo blive mere retskaffen, man bliver mere kærlig, man bliver mere guddommelig, man vil blive helliggjort. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Men det gør man ikke, fordi når nu har jeg betalt alle de her procenter i skat, det vil sige, at jeg har gjort mit. Og det vil sige, at man får ikke den helliggørelse ind i sit hjerte. Nej, hvor er det vildt. Og sådan er det jo med lov, som du siger, jeg har siddet og bedt på den her måde, eller jeg har, hvad det kan være for nogle ritualer, der ikke er religion. Eller jeg har betalt min skat, så behøver jeg ikke være et godt menneske. Udover det. Wow. Men Guds måde er at få retskaffenhed bygget ind, altså at få helliggørelsen ind som en del af vores liv. Så vi bliver mere heldige ved at gå igennem nogle ting og træffe nogle valg ind i hver enkelt situation. Men reglerne og lovene gør os mindre. Det afholder os faktisk fra. Og så siger staten, at det formålet er, at vi skal være sådan, men resultatet er, at det bliver modsatte. Ej, hvor er det interessant. Altså det er jo, jeg sidder sådan og tænker lidt, jamen, altså det er næsten også ligesom, jeg ved ikke om det er helt det samme, men det har også noget at gøre med, at altså, hvis jeg nu vil lave dig om hele tiden, eller du vil lave mig om, det virker ikke. Fordi hvis nu jeg så lavede det om, som du ville have, jamen, altså, jeg kan ikke forklare det, for at hjælpe mig med det. Jeg synes bare, loven om, at jeg skulle lave mig om, loven, ikke? Det vil jo ikke animere mig. Det vil ikke føle mig mere, jeg vil ikke føle mig mere elsket. Jeg vil ikke blive mere kærlig, så jeg vil ikke kunne give mere kærlighed tilbage. Og så vil jeg måske efterhånden blive bitter over. Nu har jeg lavet så meget om. Og så tænker jeg, hvad kommer der ud af det? Hvad kommer der ud af lov? Hvad kommer der ud af religion? Hvad kommer der ud af den ukærlighed med, at man vil have noget andet end det, man har væk i sin partner? Men der kommer strid ud af det. Altså, der kommer tvist-spørgsmål, sådan rent lovmæssigt, ikke? Og i Gud kommer der en masse strid og samvittighedskvaler og selvretfærdighed og dårlig samvittighed og splittelser imellem mennesker og så videre, ikke? Men på det personlige plan, hvad er det, der gør, at kærligheden trives? Det er jo, at loven er indskrevet i vores hjerner. Vi kan jo ikke drømme om at gøre hinanden noget dårligt. Vi kan jo ikke drømme om at sige noget, der sårer hinanden, fordi vi har kærlighed. Men hvis vi nu havde sådan et lovsystem imellem os, så ville det jo ødelægge kærligheden fuldstændig. Det synes jeg, der er helt vildt interessant. Det er et meget godt eksempel. Vi har aldrig nogen strid, fordi vi søger hele tiden, og jamen, automatisk bliver vi jo også formet efter hinanden. Det gør vi det. Fordi vi ønsker jo at blive sådan, som vi kan se, den anden egentlig har brug for, at vi er. Det kan mærke jeg. Du stiller aldrig nogen krav eller ønsker til mig om at ændre mig. Men der kommer et ønske indenfra. Jeg beder dig, om du ikke må ændre dig. Ja, det er det. Det er sådan mig i morges, som jeg skulle love dig, at jeg ikke vil ændre mig. Men det interessante er jo, at der opstår et ønske indvendigt fra om at tilpasse sig. Altså, jeg ønsker at tilpasse mig, dig, fordi jeg elsker dig. Jamen, det er det. Og det er det samme med loven. Loven er noget udefra kommende. Ja, lige præcis. Og det kan aldrig blive til noget, men det er indenfra kommende. Og det er det, der er så hårdt. Der er jo en konsekvens. Altså for eksempel, hvis du tager et vennepar, man har. Hvis man behandler dem dårligt, og de så på et tidspunkt holder op med at ringe, eller og man egentlig elsker dem, så må man jo gøre noget for i sig selv,
Men det er ikke noget at ringe op til. Du ringer aldrig til mig, og du er en dårlig ven og sådan noget. Det skræmmer man bare væk fra. Hvis man nu må ringe op og sige, jeg har virkelig lyst til at være sammen med dig, jeg savner dig faktisk. Vi har slet ikke snakket sammen i lang tid. Altså, den forvandling, der kommer indenfra, det er jo den, der skaber relationer til det. Det er biltog, der er væltet. Wow. Så det er jo forandring indenfra, og loven. Den motiverer ikke. Nej, den presser og skaber modpres. I stedet for, at den skaber en indre motivation for at lave den forandring, som egentlig er det, som skulle være formålet med loven, men som bare ikke virker. Altså udefra kommende motivation, det kan motivere i forhold til, at man faktisk bliver opdraget fra en situation, hvor man faktisk ikke relaterer godt. Altså, det er jo noget af det Gud, han siger, han vil ikke have skilsmisse. Nej, for han vil ikke have ansvarsforflygtigelse, han vil ikke have ukærlighed, han vil ikke have hårdhed, han vil ikke have alle de ting. Men det hjælper ikke noget med den udefrakommende motivation, hvis der ikke er den indefrakommende motivation. Og hvis der er misbrug, og hvis der er noget, hvor man kan mærke et ægteskab, jamen vi kan ikke komme videre her. Der er ikke de ingredienser i suppen, som gør, at vi kan spise den. Altså, jamen så må der jo komme en indre overbevisning, kan man sige. Og så handler man i overensstemmelse med den. Og så falder man til ro, fordi man er handlet ud af sin overbevisning. Uden at skade andre mennesker, men bare fordi man tager ansvar for, hvordan man egentlig vil placere sig i forhold til den situation. Og med mindre at, altså der kan vi jo sige med os, som lever med Gud hver dag, og som underlægger os Gud, og som tror, at Jesus ånd er i mere, så vi kan mærke den ånd, der vil vi jo ikke gøre noget, som går imod ånden. Der står ligefrem noget i Bibelen om, at ånden bliver bedrøvet. Og det vil sige, at ånden er en person. Så hvis ånden bliver bedrøvet over, at jeg blev skilt, så vil jeg jo aldrig gøre det. Så vil jeg hellere finde mig i, hvad det end var i den situation. Men fordi jeg mærker, at ånden leder mig hen til at tage en bestemt beslutning. Det er ikke imod ånden i loven, men det er imod lovens bogstav. Og det er det, der er nogle mennesker, der lever som fundamentalister, og som dyrker loven i tingene. Og det bliver bare forkert. Altså, det er meget interessant, det behøver da ikke være religiøs for at dyrke loven. Nej, der er masser af ateister, der dyrker loven, altså statens lov. Fuldstændig. Så de er jo lige så religiøse, som dem, der tror på Gud. Du kan ikke tro på Gud for at være religiøs. Nej, men det er også det, altså det mener jeg da også, det vi også talt om. Altså nogle gange, jeg blev beskyldt for at være sekterisk, og en over at være en sektleder. Jamen, det er jo staten, der er en sektleder. Det er jo staten, der er sekterisk. Lukker mennesker ind i en bestemt tankegang og overgriber os med love. Så længe du er fuldstændig frivillig, og du kan melde dig ud af staten, eller du kan melde dig ud af kirken, eller du kan ringe til mig og sige, at jeg vil ikke se dig mere, og jeg aldrig nogensinde løber efter den person og siger, at du skal se mig, jamen så er der jo ikke nogen lov i det. Men jeg tror, det folk, de forstår ikke koncepterne, altså de forstår ikke engang, at de selv er bundet, altså inde under en lov, som selvfølgelig er vi nødt til at lyde landets love, men der er jo ligefrem folk, der elsker de love, der bliver lavet, på grund af tryghed. Og der er mennesker, der bliver i et ægteskab, selvom de bliver abused, altså de bliver slået, de bliver maltrakteret, de bliver nedgjort med dårlige ord hver dag, de bliver udsat for utroskab, men de bliver der, for det er tryggere at være i en situation, hvor de så ikke er ensomme, eller hvor de så pludselig er inde i økonomisk usikkerhed eller et eller andet. Altså, tror du, Gud havde villet have det? Altså, at mennesker bliver mere og mere underdrejet og mere bundet og fastholdt i en situation, hvor de faktisk i virkeligheden ikke tager ansvar for deres eget liv. Bare på grund af, at de vælger tryghed. Og sådan er der jo mange religiøse mennesker, som vælger for eksempel at blive i et ægteskab, fordi så er de på den sikre side, hvis nu Gud skulle blive sur på dem.
Men de må gerne gå en nat på hinanden. De må gerne sidde og se porno. De må gerne være utro. Hovsa, det kom jeg lige til. Og tage, undskyld Gud, og jeg gør det aldrig mere og sådan noget. Eller de må gerne kæfte op og chikanere hinanden og nedgøre hinanden med ord og give hinanden en kolde skuldre. Og det må man gerne, agtigt. Men det er det eksempel fra før, ikke? Altså, hvis du har loven, så tænker mennesker ligesom, at jeg er okay, fordi jeg opfylder alle de her bogstaver. Men på alle områder, hvor de ikke lige har et bogstav, der er de overhovedet ikke rigtig gjort det. Så det er sådan en falsk billede af sig selv i væk. Fuldstændig rigtigt. Ej, hvor er det interessant. Altså, vi kalder det meget tit det der med sådan silent divorce. Altså, du er bare stille, du er bare skilt. Men du går der år ud og år ind og år ud og år ind. Og du gør ikke noget for at ændre situationen. Du skaber ikke den nødvendige krise. Og det er man jo nødt til, hvis man vil blive i et ægteskab, der ikke fungerer. Og den anden part ikke skaber den krise, men bare synes, det er helt fint det hele. Så er du jo nødt til at skabe den krise, for eksempel ved at sige, jamen jeg vil ikke, at du skal være utro mere. Jeg vil ikke, at du skal slå mig mere. Og så skaber man jo en krise til mennesker, som gør sådan noget. Fordi så vil de blive sure og skabe konflikt, og det vil være hele forsvaret, det være. Jamen, hvad så med dig selv, og hvad har du så gjort, og alt muligt, ikke? Der skal man jo være villig til at stå den krise igennem og sige, jamen, jeg vil faktisk ikke finde mig i den her utroskab mere. Og hvis det sker igen, så bliver vi to skilt. Så kan det godt være, der vil komme nogle andre boller på suppen nogle gange. Så kan det være, måske få skabt en kærlighed i virkeligheden. Fuldstændig. Så man egentlig kunne få forbedret sit ægteskab. Fundament, ikke? Det slår mig bare, hvor meget staten og religion ligner hinanden. Det er det. Altså, jeg tænker på, at religiøse mennesker, det er tit nogle faktisk meget lede mennesker. Fordi de kommer ligesom på en eller anden måde et offer. Altså, nu ved jeg jo, at Gud kommer og straffe mig. Gud vil straffe mig, hvis jeg lever sådan, så derfor lader jeg være med det. Men så er de så misundelige på de mennesker, der lever sådan, som de ikke selv ville og tør. Det har jeg oplevet rigtig meget. Og så, så hader de jo, de bliver så lede over for de mennesker. De ønsker dem al ondskab, fordi altså, det kan ikke være rigtigt. Det kan ikke være rigtigt. Hvorfor sker der ikke noget dårligt? Altså, fordi jeg lever nu her så heldigt og gør alt det, som jeg skal. Så hvordan kan det gå så godt for de andre mennesker? Altså bliver de så lede i suget, ikke? Hvorfor skal de have det bedre end mig? Det er det, der er hele essens. Og der er en parallel der, hvis det samme er inden for staten. Altså, du møder mennesker, som hvorfor skal det gå dig så godt, at jeg sidder herovre? Jeg gør det. Altså, de synes, de opfylder alle de der regler, som der nu er. Og så bliver de så misundelige på mennesker, som bare ikke opfylder de regler. Altså, hvorfor skulle de det? Altså, hvis ikke man synes, det er en regel, som det religiøse, der har man jo frihed. Hvis man ikke tror på Gud, så kan man sige, at den regel gælder ikke for mig. Fordi jeg tror ikke på Guds straf eller Guds konsekvenser. Men inden for staten er det jo lidt noget andet. Der er sådan en lov, som man bliver nødt til ligesom at følge. Men den er jo stadigvæk, hvad hvis man ikke synes, det er en ret lov? Altså, der er masser af stater i verdenshistorien, der har lavet forfærdelige love. Altså bare tage jødeforfølgelsen i Tyskland, altså der gjorde staten det. Altså, var man så en god borger ved at gøre det, som staten sagde, man skulle gøre med jøderne? Eller ville det have været ret, og det ville det selvfølgelig, at sige, den lov, den vil jeg ikke være med til, det er en ondskabsfuld lov. Jeg kan se det samme i dag, altså hvis ikke man vil være med til at kaste bomber over uskyldige mennesker nede i Nordafrika. Hvad er så det rette at gøre? Ja, det er det. Er det så ikke ret at sige, at jeg vil ikke støtte statens lov? Altså hvis jeg blev indkaldt til militæret og skulle dernede, så vil jeg nægte at skyde, jeg vil nægte at være med i det, fordi det vil jeg gå imod, for jeg mener, at staten har en god lov på det, område. Præcis. Det er da det eneste rigtige at gøre. Så der er jo ikke noget, der er ikke noget specielt fedt ved at have en grundholdning om, at alt hvad staten gør, er altid det rigtige. Altså det viser de her jo eksempler jo. Så det må være, alle mennesker må have en grænse for, hvor længe de vil følge statens lov. Det er jo også det, der er problemet, det er jo, at staten bestemmer og styrer os, men det er os, der skal styre dem. Ja, nemlig. Det er os, der har bedt dem om at gøre en opgave, men de er jo ikke længere mennesker, vi er jo borgere. Ja. Og det vil sige borgere i deres system. Vi er numre, vi tilhører staten. Det er det, der er hele problemet.